Jeg burde faktisk ikke have været her. Jeg burde faktisk ikke have været her. Jeg burde faktisk ikke have været her. Vi skal vente i lang tid, men så kan vi gøre det bedre. Vi laver sådan en slange, men vi kan lave det meget bedre, så. Jeg kunne lide at have det.